Goddag YouTube og velkommen til. I dag vil jeg gerne prøve at være anderledes. Og hvad skal det sige? Det skal sige, at jeg vil gerne prøve at fortælle jer om noget, som jeg selv har gjort min egen erfaring ud fra. Ved at trække den her ind i billedet, som er et bilstativ, har jeg ikke kunne udskifte topstykket der så kraftigt, som jeg har kunne med de andre her. Og bare det at holde den sådan her er egentlig ikke noget, man sådan føler glæde over eller noget som helst. Og derudover så har du den her krog her i bunden til at give den lidt ekstra vægt. Den bliver ikke særlig meget højere end det der. Det er ikke sådan særlig højt, når man tager sig den ikke. Sæt den i betragtning af de andre, jeg har herovre. Så den får lov til at stå der. Så den her derimod kan blive absurd høj. Den her, den har en fornuftig højde. Den kom cirka deroppe omkring. Lad os prøve at få skidtet ud. Og det var 1. Og det var 2. Det var 3. Og det var 4. Jeg vil sige, den her den er praktisk, hvis du sindssygt god højde. Kig ned på folk eller et eller andet stil. Men den har det her inde i midten her, som holder på den. Holder den samlet. Så du kan ikke rigtig gøre så meget andet. Hvorimod den her er jeg helt vildt glad ved. Hvorfor? Jo, det er simpelthen fordi, du kan faktisk bruge den til flere forskellige ting. Nu prøver jeg lige at pakke den her væk igen. Og den derovre. Og så er fokus på den, som jeg faktisk er meget, meget glad for. Den jeg bruger rigtig meget. Hvorfor? Hvorfor det er, at den her det er blevet til min favorit? Det er fordi, den kan flere ting. For eksempel, skal du have en anden vinkel, hvor du kigger ned på jorden. I stedet for at gøre sådan her, og så bare kigge ned på jorden og kigge forbi benene. Så kan du gøre det her. Sådan her. Og så kan du lige køre den baglæns her. Og så kan du stramme den op. Og så har du en anden vinkel. Du kan også køre den rundt, hvis du har brug for det. Så det giver nogle flere fleksible muligheder. Den kommer der. Sådan der. Det her det kan også bruges, som for eksempel hvis du skal have et lavt billede hen over jorden. Hvor du så går hen og så siger, fint nok, vi skal have den til at stå cirkus der. Sådan. Tag et kamera her og sætter det på. Kører den baglands opad. Du tager benene her for eksempel og skubber ind. Eventuelt måske det her, så lige efter sådan et bitte stykke der. Så tager det ben her, og så vrikker det helt herud. Se, så har du sådan set lige pludselig noget balance, og du har en styrepind. Og så kan du sætte dit kamera ned, og så kan du lave sådan en lavgående. Det er en form for glider. Selvfølgelig er sådan upraktisk, fordi den har de lange ben bagud. Men man lærer at bevæge sig med det. Man lærer at benytte sig af de ting, man har, når man har dem. Derudover, så har du en anden mulighed også, som jeg allerede har brugt en gang eller to i en optagelse. Du har også selfie-stangen. Ja, lad os se. Hvad gør vi her? Vi kører det ben dernede. Og vi kører det ben og det ben og det ben ind. Så har jeg lige junior-stativ. Tada! Men lige nu, så er det sådan set ikke rigtigt det, vi skal bruge. Det, vi skal bruge, det er... Og kameraet vender sådan der. Du drejer lige hovedet lidt herover her. Kører den der stang ned. Så jeg ikke får så meget af det med. Og så tager du og kører den ind her. Giver den en lille smule på det ben der. Så lægger du den her ned. Og så finder du ud af, hvordan der ledes. Det her, det passer bedst i forhold til din statur i kroppen. Giver den lige lidt, så den kan læne på dine skuldre. Og så plejer jeg at sætte den ned i buksekanten her. Sådan der. Og så kører du den arm ind her, og den arm ind der. Du kan selvfølgelig også køre den lidt længere ned. Og kan du pege kameraet opad. Det gør vi herovre. Sådan der. Flip skærmen ud. Se dig selv. Og hvad har vi så at gøre godt med? Og vi skal have noget ISO af, tænker jeg. Og den er der. Det er ikke ISO. ISO er sådan her. Det var det. Sådan der. Se, så har du så det her, hvor man ligesom føler, at jeg drejer. I følger med. Jeg kigger på jer. Og det ser bare spændende ud. Sådan helt skarp. Det kunne man for eksempel også bruge stativ til. En form for selfie-stang af en art. Jeg synes, det her det har så mange flere muligheder, end dem, der ikke har fleksible ben, dem, der er mere videokamera-baseret. Du kan også have en monopod i den, bare ved at skyde benene ud. Kun én. Så har du faktisk en holder, hvor du kan justere, finde ud af, hvordan du har lyst til at kigge på det. Og så kan du så stå her og tage nogle billeder på den måde. Synes jeg også er praktisk og smart. Derudover så har vi en mulighed, der hedder, at du kan bruge den som video. Eller ja, hvad hedder det? Det hedder vel en... Jeg viser jer det i stedet for. Og så har du en form for stativ også i den jo. Åh, der var en finger. Men det her, det kan du så også gøre på en anden vinkel, tror jeg nok der. Og hvad er det altså? Skyd i den her opad. Hvis du skal have en høj højde på den, når du går og filmer andre, så får du måske højst sandsynligt noget mere dingelværk. Så tager vi dem her, de her to. Jeg kan også tage de der to, selvfølgelig. Kan vi også det. Det vil ikke, som jeg vil. Det vil jo sjældent. Men det kan jeg godt lade sig gøre, det er jo bare det, Brian har vil sige. Sådan der. Så tager du den her og lægger ned langs din skulder. Og så tager du... Det er nok ikke lige så stabilt som den anden lige før. Men den kan godt bruges. Drej dit kamera og flipper den baglands. Og så strammer du ind. Og så har du holdt her
ja, det fungerer måske ikke lige så godt, som det andet det gør. Men det kan altså godt bruges. Jeg har selv gjort det på et tidspunkt, hvor jeg var oppe og filme noget hundværk. Sådan der. Så har jeg noget. Skulle gerne have haft noget stabilitet i den. Jamen, den er ikke så stiv i det. Nej, ja, den er meget løs i det. Skide godt. Det er pissegodt valg. Sådan der. Så tager vi lige en dem her, der måske er lidt mere stiv i det. Inklusiv der gummi, så holder den nok op bedre fast i en t-shirt. Ja, nemt, ja. Og så kan du rende rundt sådan her og filme. Så har vi jer, der sidder derovre og kigger tilbage her på os. Sådan der. Og så kan man så rende rundt og filme på den her måde. Det er også en mulighed. Der er bare, jeg synes bare personligt selv, nu er vi ved at få Peter ud over det hele her. Peterne angriber. Men i bund og grund, så det jeg viser her, det er sådan set, at du kan en masse muligheder med det her stativ i forhold til nogle af de andre stativer, som jeg har. Og det er, at den er fleksibel, så du kan faktisk komme rigtig langt ned til jorden også med det her. Lad os lige prøve det. Sådan der. Så har vi den sådan set næsten helt dernede. Og så lige presse den der ind, og så lige få den der til at tippe baglands. Sådan der. Så twister man den bare her. Så kører vi den rundt der. Så skulle den jo gerne cirka være der. Så kan du næsten ikke komme tættere på jorden. Men du er stadigvæk på stativ. Det synes jeg er lidt fascinerende. Hvad det her kan, hvad det her stativ egentlig kan. Og det er jo sådan set det, jeg vil vise jer i dag. Ikke noget fascinerende eller fantastisk, men noget anderledes. Prøv at lade lidt fra i min. Hvad må det være min lærerige tid som YouTuber? Jeg håber, du kan bruge det til noget. Og hvis ikke, jamen så er det i hvert fald set, hvad man kan gøre med nogle af de remedier, jeg render rundt med. Peter, lad nu her. Og det gælder også dig, Peter. Det er utroligt. Så det er nok ikke lige dagen, vi skulle være herude. Peter er en anden peber, simpelthen. Nå. Tusind tak, fordi du kiggede med.